Ja, hej. Det er mig. Jeg holder ned på parkeringspladsen. Kom ud. Jeg er foran dit hus. Ja. Og tag en trøje med. Hej. Jeg sagde fest. Luk nu røven. Hvad fanden, jeg ringte til dig 1000 gange, mand? Hvad fanden, du sagde, du ville komme tidligt. Altså, hvad fanden er det her så spil? Hvorfor i helvede har du dametøj på? Det har været en sindssyg dag. Jeg tror ikke, han der. Nej, du vil seriøst ikke tro på det. Sikkert. Men jeg fandme gør, at han hører det forklare det her. Hvad fanden skete der? Okay, jeg var på vej over til bussen for at komme hen til dig. Så kommer jeg i tanke om, at jeg har glemt at købe smøger. Så jeg er på vej over til kiosken. Undskyld, du ved ikke, hvor den hedder huller flækker, vel? Jo, så skal du gå heroppe af, og så skal du... Hey! Thank you.
sikkert. Mhm. Men du ved godt, jeg sagde faktisk selv, at jeg havde cigaret. Gå. Jeg ved ikke engang, hvorfor du flipper ud, mand. Altså, vi havde ikke engang nogen fest alligevel, jo. Tager du pis på mig? Sig mig det mindste, du har en smøg. Nej, jeg er ret meget sådan. Slap på af, altså. Det kan ikke blive værre, jo. Se det fra den lyse side. Hvordan i helvede kan der være en lys side? Måske er en smøger.